Så siger vi velkommen til det ghanesiske tv-køkken med Ida og Mads. I dag skal vi lave en ret, der hedder groundnut soup med rice balls og noget consommere leaves til. Og i dag der skal jeg være køkkendrengen, der hjælper Ida med at lave mad. Jeg har sat mig ned, så hun kan se både Ida og mig en gang. Og vi har fået opskriften af en meget sød sygeplejerske inde på mit arbejde. Det, som vi har været en tur på markedet i går og købe, det er noget, er der noget salt og noget olie og noget bouillon til i år. Så er der noget groundnut paste her, som er en meget vigtig ingrediens. Hvad er groundnut? Det er maste jordnødder, tror jeg. Noget med jordnødder. Maste jordnødder? Så er der noget ingefær, det ser lidt mere fæsende ud end det danske. Det er lidt sjovt. Så er der nogle chili, der er sikkert ikke er så fæsende. Så er der nogle løg, der ser meget almindelig ud. Og så er de her grønne blade, som hedder contumita, og som skulle være lidt ligesom spinat, når man laver det. Og så har vi to slags ris herovre. Det er fordi, at når man laver rice balls, kan man bruge halvt af de her knækkede ris, og halvt af de her almindelige ris. Så det er det. Skal vi gå i gang? Ja, lad os gå i gang. Jeg starter her med at skylle de her blade, og prøve at pille det fra, som jeg tror, man ikke kan spise. Og jeg vil hakke nogle løg. Det er jo sådan i... I vores hus, så er det mig, der hakker løg, fordi Ida på ingen måde kan lide det. Og jeg er næsten af immun overfor det. Så. Er de klar til at blive hakket? Hvor mange af de her dræberchilier tror du, vi skal have? Så skyller jeg lige én chili. Nu prøver jeg at befri skallen fra ingefæren med et div, fordi vi har ikke nogen, som skræller. En sådan skræller? Kartoffelskræller. Det her er en meget interessant konsistens, det her. Det er meget tyk. Ej, det er sådan en jordnød, som har. Det smager af jordnødder. Her der har vi så vores jordnødde groundnut paste, der er blevet rørt op med vand. Og så skal det ind og koge lidt. Det dufter meget, meget stærkt af jordnødder. Og så herover er jeg gået i gang med at mase vores chili og ingefær i sådan en grinder her. Og lidt til at sende straks en over hen den rigtige, fordi hun mente, at jeg ikke kunne finde ud af det. Og det kan jeg sikkert heller ikke. Men det er godt, det bliver da mast. Egentlig så skulle man også have noget hvidløg i det her, men det har vi ikke rigtig kunne opstå. Vi lige ellers på markedet i går. Men det bliver en anden dag, når vi finder noget hvidløg. Jeg tror, at den er ved at være der. Så er vi så godt klar til at rykke ind i køkkenet. Vi er nu rykket indenfor ved vores gaskomfort, hvor vi laver mad. Og vi har hældt olie i gryden sammen med løg og chili og ingefær. Og det skal så lige svitses en gang. Og så derudover så skal vi have sat ris over, så de kan komme i gang med at koge. Skal man adde sin cube, som her i det her tilfælde er en helt almindelig dansk knor bouillonterning. Men de har altså også kinesiske bouillonterninger nu. Og man skal adde salt to taste. Og der har vi vores Captain Eyelashed Salt. Og det gør børnene klogere, at hun hytter jul i. Jeg glemte også at sige, at vores olie indeholder vitamin A. Det er også meget vigtigt lige at være opmærksom på. Så, nu har vi besluttet, at det her groundnut ting er klar til at komme op i vores store gryde. Som man ser her, så har jeg hældt groundnut ud over grydelåget. Så der, jeg tror ikke, der er behøvet at have nogen tvivl om, at det her mad kommer til at smage af jordnødder. Så skal det her bare stå og småsimre, indtil vi skal spise. Nu koger de lange ris, så nu putter vi de korte ris her i. Så det her, det skal jo være rice balls, så vi prøver på at gøre det sådan så tyk som muligt, så man kan forestille sig, at man kan forme nogle kugler af det.
Her har vi sat vores consumer leaves til at dampe. Det burde være det, man skal gøre med dem. Så det prøver vi. Nu har vi lavet vores ris, og vi er klar til at forme nogle bolde her. Så hælder vi lidt af vores groundnut soup over. Det skulle vist have været lidt mere tyndt, hvis det skulle være sådan ægte ganesisk. Så tilføjer vi lige lidt vores consommere leaves her. Så, som et hvert dansk, eller hvert godt tv-køkken, så har vi også snydt den her. Der er den anden portion, den er lidt mere rund. Til dessert, der står den på ananas. Det kan godt være, at vi gemmer lidt til morgen. Så er der mad. Super. Smager jordnødder. Det smager jordnødder. Kuglerne er meget gode. Nu vil vi så komme med et estimat af, hvor meget det her det så har kostet. Ja, altså nu har vi købt mad. Der er i hvert fald rigeligt til 2 dage, og vi har ikke brugt alt det, vi havde lavet. Ja. Så vi tror, at for per person er der måske for maks 5 kroner her. Det interessante er jo, at til vores mad, der spiser vi jo altid en fra Dox. Doxycyclin, ja, det er rigtigt. Og hvad er det en pille koster der? Jeg tror faktisk, vi er helt nede på omkring måske over 10 kroner eller sådan noget. Så det er kun det dobbelte. Der er i hvert fald mindst lige så meget pille, som der er i mad. Det er ikke meget mere. Og næste gang i Ida og Masses tv-køkken, der prøver vi at lave fastelavnsboller. En klassisk ghanesisk ret. Ja, meget. Ses næste gang. Sada